Hej og velkommen til min YouTube-kanal, der handler om jobsøgning. Hvis du synes, det her med netværk og uopfordrede ansøgninger er lidt farligt, så ræk lige hånden op, fordi så er den her video til dig. Nej, spil til side. Det skal handle om netværk, det rigtige, og det skal ikke mindst handle om uopfordrede ansøgninger. Men husk, det her det er jo bare min egen mening og min egen erfaring. Det kan være, at du har gjort dig nogle andre erfaringer, og det vil jeg gerne høre mere om, så skriv om dem i kommentarfeltet herunder. Når vi søger job, så gør de fleste af os det, som vi skal. Vi ser en spændende jobannonce, og så går vi i gang. Vi skriver ansøgningen, vi bruger timer på at lave det perfekte CV, og det er alt sammen fint, det skal man bare blive ved med at gøre. Men vi ved også godt, at mange ansøgninger bliver skimmet igennem meget hurtigt. Et CV det får måske 5 sekunder, det er det. Det betyder ikke, at ansøgninger rettet mod opslåede stillinger er ligegyldige, men min erfaring det er, at det er måske ikke her, man skal lægge al sin energi, fordi der er også en anden tilgang. Brug dit netværk og søg uopfordret. Forleden så havde jeg et møde med netværksmentor Søren Mortensen, og vi talte sammen i næsten en time. Og jeg har klippet noget ud af vores samtale, som jeg gerne vil afspille for dig. Søren kommer nemlig ind med flere gode pointer om, hvordan man med fordel kan søge arbejde via sit netværk. Og vel at mærke uopfordret. Han bruger mig som eksempel i videoen, men jeg er sikker på, at du også kan bruge hans gode råd. Så lyt med her om, hvorfor vi skal bruge vores netværk og søge uopfordret. Det rent faktuelle, det er, at det er de fleste mennesker, der får job den vej igennem. Altså så enkelt er det. Når 80% af alle får job via relationer og netværk, så er det jo en vigtig vej at kigge, når man tænker på, hvor få jobannoncer der er i forhold til den million, der skifter job hver år. Så der er noget helt problematisk i det, faktuelt. Og hvis jeg kobler en anden ting på også, er, at når du søger et job, der er slået op, så har du konkurrenter. Så har du masser af konkurrenter på markedet, alt efter hvor mange der er ledige. Og i nogle perioder er der mange ledige, og i nogle perioder er der færre ledige. Og så er der den, når du søger et job, hvor der er andre, og hvor der er de der konkurrenter, så er det jo virksomheden, der har sat rammen for det, du skal passe ind i. Og du ved aldrig, om det er rigtigt, det der står. Fordi de har skrevet det op, er det ikke sikkert, det er rigtigt. Altså, jeg har oplevet mange eksempler på, hvor nogen de annoncerer job, rent markedsføringsmæssigt, der er ikke noget job. Lad mig give det eksempel. Det er jo en outrær situation, og måske meget uetisk, men rent faktisk har jeg set det ske for store anerkendte virksomheder. Så det er den ene del af det. Den anden del er også, at hvad er det, der er vigtigst for dem? Fordi alt er jo ikke lige vigtigt. Man kan gå det mere i dybden med det enkelte punkter, de stiller op som krav, eller det, man gerne forventer, at folk skal kunne, for at få afstemt med sig selv og med dem, hvad det egentlig er, der er vigtigt, og hvor vigtigt det er. For at se, hvor passer man ind, inden man skal søge. Så der er en stor proces omkring de her ting, som er vital for, at man kommer i mål. Men ligesom jeg nævnte for dig, så er der de her 3 punkter, som i virkeligheden er allervigtigste. Der er nogen, der tror, at det er deres uddannelse og alt sådan noget, men det er den attitude, din passion, og så din taknemmelige tilgivelse, eller din kan man sige, ydmyghed i forhold til verden omkring dig, måde du er til på. Så de adfærdsmæssige ting er i virkeligheden noget af det, der vægter allermest, altså din personlighed. Fordi det kan de ikke ændre på derinde. Du kan lære dig mange ting, men de kan ikke ændre din personlighed. Men det er, når du skal søge et job via en annonce, så er det den der vej. Og det der, når man nu har arbejdet meget med salg, som jeg har, så er det jo, ved man jo godt, det er tudetosset at gå ind i et sted, hvor der er mange konkurrenter. Altså det er måske lige for det lidt dumt, kan man sige. Hvorfor skal jeg gå ind og slås med nogen, hvis jeg kan gøre det på en anden måde? Ja. Og så kommer vi over til den her, der hedder relationsvejen og netværksvejen. Fordi netværk er jo relationer. Og det vil sige, der er det jo dig som person. Hvad er Claus for en størrelse? Hvad kan han bibringe den? Hvad kunne du godt tænke dig at bibringe den her virksomhed? Og så tager man
en bedømmelse ud fra Claus. Hvad er det, han kommer med i forhold til det? Og alt andet lige, så mener jeg jo, det er det mest optimale, for det du indeholder, kan få lov at folde sig ud. Så du skal ikke kun tage lidt af det, du kan, eller noget andet, eller du skal passe ind. Så det er forholdet mellem at søge efter en annonce og søge via, hvor nogen, der brækker på nogen på skuldrene, så siger Claus, I skal sgu snakke med Claus. Det er for mig den fundamentale forskel på at bruge et netværk og bruge annoncer. Ja, så jeg gentager, hvis man går ind og prøver på at få et job, der hvor der er stor konkurrence, så der audition, eller hvad det hedder, de der ting, så er man så er der oppe bare. Man skal hen der, hvor at der er nogen, der kender nogen, som kan åbne en dør, eller hjælpe med at åbne en dør. Og det er egentlig det handler om. Fordi på den måde er der jo mange jobs, der rent faktisk aldrig bliver slået op. Jeg ved godt, i det offentlige, der skal det slås op. Det er der krav om. Ja, det skulle jeg til at spørge, om det var det samme, fordi det ja, men der skal det slået op. Men jeg kender i hvert fald, uden at jeg må nævne det, jeg kender i hvert fald temmelig mange eksempler på, hvor at, der er meget nogen, der har fået jobben på forhånd, men de skal slå det op. Det vil sige, alle dem, der søger, så er vi tilbage til det, jeg sagde før. Jobbet er der ikke, fordi de har besluttet sig, hvem de vil have. Og igen kan man sige, det er uetisk, men det er sådan, det er. Og det er lidt fordi, når du sidder der i en ansættelsessituation, så vil du gerne arbejde med mennesker, du godt kan lide. Måde på det andet. Du kan mærke, at der er en eller anden, der spiller her. Vi kan noget sammen. Man har lavet mange undersøgelser på det. Selvom der kommer den dygtigste i verden til et eller andet, så er der mange, der ikke er interesseret i at arbejde sammen med vedkommende, fordi de måske synes, at det er en for skæv person, eller nogen, de ikke kan lide, eller aparte, eller du ved, hvordan bedømmer man mennesker. Fordi den her, vi kan kalde det kemi, eller adfærd, den her, man kan mærke på, om her er der noget, det har så stor betydning i hverdagen. Ikke også? Så derfor er det en meget vigtig pointe i det her. Det er derfor, man skal vælge relations- og netværksvejen. Søren er næsten ikke til at stoppe igen. Jeg har mere materiale fra vores samtale, som jeg tænker at bruge i endnu en video, hvor Søren kommer ind på det måske allervigtigste om jobsøgning, nemlig, du vil gerne have et job, men hvad er det helt præcist, du drømmer om? Hvis jeg skal opsummere, så er Sørens vigtigste pointer her i videoen, at mange jobs, de bliver jo aldrig slået op, men bliver besat via netværk. Du har mange konkurrenter, når du søger en opslået stilling. Hvis du søger uopfordret og via dit netværk, så er der i bedste fald ikke nogen konkurrenter. Jeg linker til Søren i teksten herunder. Du kan også finde ham på LinkedIn. Og sidst jeg var inde og kigge, så jeg faktisk, at man kunne få en halv times gratis rådgivning hos ham. Så tak for at du så med. Jeg håber, vi ses igen.